Velkommen til den her video. I dag er jeg min lillebror og min søster med. Og vi skal lave en slime-video. så det her, det er faktisk alle de pussemænder, jeg har, som jeg har samlet. En pussemænd plejer at være bød. Det er alle de her pussemænder, jeg har samlet i min... Der er sådan nogle hårde klumper i Ikke ødelægge din pussy, mand. Jeg vil gerne spille Roblox. Tobi, stop. Tobi. Ej, det er så godt. Jeg kan ikke lade være. Jeg spiller Roblox i den her. Så det var bare lige den lille korte video. Giv et like, subscribe, abonner og kommenter. Farvel!